Prøv at din makker og i luksus. Ja, Kawamura. Kawamura. Mm. Nikolas, han skal være med i Vild Med Dans. Han vinder helt lortet. Det håber vi. Ja. Men jeg har et spørgsmål til Jimmy, for nu er du ligesom eksperten. Hvordan tror du, han kommer til at klare en cha-cha-cha, når han ikke har nogen arme? Hvad for noget? Nå, det vidste de ikke. Nå, nyt for mig. Prøv at kigge. Og på holdkortet i år er blandt andre de tre, der står her. Nikolas Kawamura, Cecilie Pinkers Markel og Ingen Sandstrej Kasper Philipsson. Og jeg går i gang. Okay, vi er lige færdig. Vi taler meget mere med jer. Vi danser lidt senere i Brandlight. Vi håber selvfølgelig, det kommer til at gå lige så godt for Nikolas, som det gjorde for dig, Jimmy. Men jeg håber også, at hans arm de gror ud igen, hvis det er kanserne. Ja, det sker hver fjerde år, så cutter den lige af.